Hej, mit navn er Jesper Hjort. Jeg brænder for at lave gode digitale løsninger, som skaber værdi for brugere og kunder. På det her webinar kunne jeg rigtig godt tænke mig at fortælle, hvordan du kan vende udviklingsprocessen lidt på hovedet og have fokus på de gode brugeroplevelser, frem for udelukkende at fokusere på de tekniske løsninger. Det tror jeg på skaber værdi for udviklingsprocessen, fordi det muliggør, at vi kan teste koncepter ved brug af mockups og wireframes tidligere i processen, og dermed målrette udviklingstiden bedre og i det store hele spare tid. Det håber du har lyst til at høre mere om, og det kan du gøre ved at tilmelde dig det her webinar. God dag!